Roberts, Christina Christiansen og Hagman i bagkæden. Sidder altså en god skudarm for den svensker. Meget, meget flot, og det er jo ikke fordi Helle Thomsen ikke kender Natalia Hagmans kvaliteter. Har lige trænet med hende i en god måned. Og i Holstebro, der er der i hvert fald styr på én ting nu over mange andre ting. Det er, at Silja Solberg, hun er det absolutte førstevalg. Og derfor fortsætter hun selvfølgelig helt naturligt. Pas på skudarmen af Ida Alstad. Lærke Møller. Andre Nørgaard skyder direkte på Sabine Englert. Heller ikke den bedste bold at få arbejde med, men den sidder lige med. Ja. Og fortsætter altså med Linde Blom og Jamina Roberts. Og der kom hun så, og Silja Solberg. Det er en af de bold, hun normalt kunne komme i gang på. Den hurtige afvikling fra Ligge Brot. Så kører kontra toget igen mod FC Midtjylland. Og Loro fører denne gang Sabine Jakobsen. Ja, hvis Midtjylland har til sinds at starte i det infernalske tempo i endnu en gang, så bliver det svært for Holstebro. For Nicke Groth. Jeg vil sige, det er meget overraskende. Niels Hagesen starter anden halvleg med at give Nicke Groth mand-mandspil mod Jamina Roberts. Og så er de faktisk foran med 7 mål igen. Ja. De kræfter med skud igen, uden der er nogen, der takler. Altså, uanset hvad, så går nu det skridt frem, og så turer tage skraldet. Hagman og Mulle ind foran Sabine, i stedet for hun løber ned, og I løber på hver sin side af hende. Så må vi sgu op for os lidt for hinanden her. Er I med på det? Ja! Almindelig rundgang, retur. Kommer rundt, rundgang, retur. Hagman, den er presset, nyt tryk, rus og skinning derfra, og så ud af vand. Vi skal op for jer noget mere, Pia, der er kun én gang. Fint koncentreret at starte her. Igen, det, vi har jo lige haft pause for helvede. Det er jo de samme ting, vi skal have fokus på. Ja, der er lige præcis. Det kan godt være, at de går frem. Der er vi aftaler på det. Vi tager det roligt, finder ud af, hvad de vil, og så gør vi det derefter. Husk, vi spiller bare med en mand mere, hvis det er. Stop på Hagge skudderen. Stop på Mulle skudderen. I dækker fint på kanterne, så er ikke noget problem med dem. Godt arbejde. Nu skal det! Sabine Englert lukker for Angrethe Nørgaard. Angrethe Nørgaard prøver at kaste energi ind i kammeraterne.
Cecilie Solberg i vejen for en afslutning fra Line Jørgensen. Advarsel til Nikke Groth. Altså Nikke Groth, hun er overalt, og lige nu et historisk godt bud på at blive pokalfighter endnu en gang. Altså lige før nu, mangler selvfølgelig 25 minutter, ikke? Men lige nu, der er hun fuldstændig alene om den titel. Der har ikke været nogen i nærheden af hende. Og Ingers med stort spil fra start af anden halvleg. Jeg er overrasket lidt ved at komme til skudchancerne, men på ydersiden af bakser, der er ingen tvivl om, at Helle Thomsen har talt med Sabine Englert om at komme lidt mere ud af ved at stå på den første stolpe hele tiden. Og så er det Tim Fisch Holstebro, der er gang i en lang scoringspause. Den blev foreløbig forlænget af to redninger fra Sabine Englert. Og nu er det så spørgsmålet, om hun lige har en tredje inden for kort tid, for nu skal hun i duel på straffekast med Andret Nørgaard, som hun lige har taget to gange over for fløjen. Det ligner tre i træk, ikke? Ah, meget, meget, meget sikkert Andret Nørgaard. Op i toppen af målrammen. Hvor er det godt spillet. Fin kombination. Kontramålet hedder Tim Svig Solstebro. Andret Nørgaard, Roberts, og så 2-1 for Tim Fies. Ja, det er en fin kombination. God redning, Silje Solberg, og godt kommet igen af Andret Nørgaard. Ja, der må hun trække lidt på rutinen, 31-årig Andret Nørgaard. Ikke noget. Og ressourcerne er tilsyneladende ikke til at lægge det kontratryk hele tiden. Balancerer det meget. Helle Thomsen via Line Groth. Godt nok et stort område, de giver Line Groth alene med Jamina Roberts. Som det ser ud lige nu, så er Helle Thomsen og FC Midtjylland godt på vej til at vinde den 6. pokaltitel i midtjydernes historie. Jeg skal jo have med, at fire af de titler er vundet, der hedder IKAST. Det er meget overraskende, at Per Olsen kan få det her til at blive til et advarsel. Fuldstændig klar udvisning. Den kom så her. Og Jamina Roberts
surårsskæld uden fra Niels Asen og Peter Kautmeier. Eller ærgerligt. Silje Solberg, den må ikke gå ind. Nej, selv fordi hun har læst Trine Østergaard, lukker også indvendigt, men får det ikke gjort godt nok. Angreb Nørgaard i undertal. Asen har været inde på det et par gange, ikke? Altså, der mangler noget disciplin. De er simpelthen nødt til at levere at tage de relativt små chancer. Markering for passivt spil. Finder Christiansen, smider bolden direkte i hænderne på Nicke Groth, og så kan Midtjylland sådan set bare begynde forfra. I undertalsfuldt periode for Holstebro. 20 minutter tilbage af årets pokalfinale. Trine Østergaard sikkert i det lange hjørne denne gang. 80%, 4 på 5 for Trine Østergaard. Og en 7-målsføring. Det gode for kampen og for Team Fis Holstebro er jo, at det kommer med så meget tid tilbage. Hænger lidt fast i øjeblikket. Lige nu er det svært at se Holstebro komme tilbage, men i første halvleg der lykkedes det jo inden for relativt kort tid. Et 3-2-1-forsvar sat op nu af Niels Asen. Mia Augustesen tilbage på venstrefløj i stedet for Fie Volle hos Midtjylland. Den tidligere danske landsholdsspiller. Og overtrådt. Ja, succes med det første. 2 minutters udvisning, Line Jørgensen. Og det var den anden udvisning til Line Jørgensen i kampen. Så både Jørgensen og Roberts hos Tipsvis Holstebro har begge 2 udvisninger. Frikast. Virkelig et offensivt pres fra Holstebro.
Ui. Så du den, Solberg? Nej. Den bliver altså klappet helt ned i højre fod. Sabine Jakobsen. Lige tid til at få et resultat ind fra Herreligaen, som jo har spillerunde i dag. Nogle holdt det i hvert fald i aktion. Blandt andre Skjern håndbold. Her var Hartmann lige for reduceret. Som, ja, vi må bare sige, at de har haft en forfærdelig afslutning på december måned. Skjern har i dag tabt på udebane til Mors Thy håndbold. Vi har mere om den kamp. Og mere om en af skærmprofilerne, Nikolaj Markusen, med vores sportsnyheder senere på dagen. I første omgang, når klokken bliver 18, og så i lørdagssporten 19.45. Nikolaj Markusen jo en af dem, der kæmper for at få en plads til VM i Katar, som jo begynder midt i januar måned. Der er noget galt med kommunikationsudstyret hos de to dommere. Og aftalerne er heller ikke helt på plads i Team Tvis Holstebro-lejren. Og her kampens helt store nydelse, hollandske Nicky Roots. Lærke Møller i front, Christina Christiansen, en anden af de offensive, og Natalia Hackmann den tredje. Og med Lene Blom til sådan at sikre det hele nede bagved. Tak skal du have, Sabine Jakobsen, pludselig ind med skud fra distancen. Det er ikke, fordi hun har øvet det meget med det svenske landshold den sidste måneds tid, hvor det kun har været forsvarsopgaver. Så er det slut for Line Jørgensen. Rødt kort. Efter 3-2 minutters udvisninger. Og det der, det er fuldstændig klokkeklart. Ja, og hun kan, man kan se det på hende med det samme. Hun ved, den er gal. Og altså, det er selvfølgelig Tvises helt store chance. Stine Jørgensen er væk. Line Jørgensen, landsholdsduen, sidder nu udenfor. Jeg ved godt, at Stine Jørgensen er inde at dække op, men vi kunne se på det skud, hun er i starten af kampen, eller midtvejs i første halvleg, at det ikke er en skulder, der kommer til at afgøre den her pokalfinale. Uha, uha. Helle Thomsen får lidt at tænke over. 16,5 minutter tilbage, da det her det sker, altså, med Line Jørgensen. Det betyder selvfølgelig, at Niels Aasen ændrer sit koncept og går rent ind på mandsopdækningen lige i rot. Og overlader til Ida Alstad, Sabina Jakobsen og spille bagspillet. Ja, to af de nye, der kom til for denne sæson. Alstad fra Holstebro og Sabina Jakobsen fra Randers. Og Alstad laver angrebsfejl her. Og det var det første afkast. Dem skal der egentlig bare komme 7 mere af. Så er der spænding.
God redning, Sabine Englert. Og parret. Så Jakobsen. Ja. Og Christina Christiansen ikke helt det spilhumør. Og her er en skuffet Line Jørgensen. Som vi plejer at se, den lille tvistdirigent. Og det er en eksklusiv kontramulighed, det her. Det er ikke spillet skarpt. Nej. Det har selvom der kommer en afslutning. Og det var den her periode, hvor Tvisjo lige skulle kunne lidt ekstraordinære. Og det var kun i overtal, at Niels Ahlsen valgte at tage Grote ind. Han går tilbage og spiller 3-2-1. Den gør af på Ida Alstad. Der bliver liggende. Og Angrebe Nørgaard tages endnu en gang af Sabine Englert. Det er kun et trælår. Og vi kan sige, at Lille Flom møder hende ganske pænt, så hun får bare en tur i gulvet. Der er ikke nær, han er trælår i hvert fald. Og brænder Mia Augustesen. Så kom loppet fra Ingrid Nørgaard. Ja, bliver ved med at komme igen efter en afbrænder. Det var sådan en længere stillingskrig. Der bliver afbrudt her. Og Helle Thomsen vælger at tage timeout. 12 minutter tilbage af pokalfinalen. Og FC Midtjylland er altså foran med 27-21 over Team Tvis Holstebro. Det gør vi helt færdigt. Vi tager ikke chancer på nogen ting. Vi spiller med Øster, med Prav, med Nikke, med Ida, med Mia på fløjen og Sabine som streg. Sabine, du kommer ud. Prav, hvis du kan se dig, hvis du klart kan komme ud, så kommer du ud. Der ryger Sabe ind som først, og Stine som to på den. Du løber hjem defensivt igen. Okay? Først, vi går frem. Nu er 3-3. Masser af bevægelse. Masser af det her pladskifte mod den fløje overgang. Pladskifte herovre, Prav i overgang. Så vi hele tiden får med manddueller. Giver det det mindste problemer, spiller vi 7-6. Videre, Tøtter. Hvad skal det her? Prøv at høre, nu satser vi. Så det er, vi holder fast i 3-3 lige nu. Så hvis det er en gang imellem, vi har brug for lidt luft, så ligger vi med en fremme på Nikke, og så går ned og holder 5-1. Stadigvæk. Men prøv her, I bliver nødt til at løbe og satse det. Okay, vi har ikke, vi snakker om i pausen. Vi skulle tænke os om i ankomst sådan noget. Nu skal man bare gå mod kassen. Vi skal hente 6 kasser på 12 minutter. Det kan sagtens lade sig gøre, men det kræver, at man tør at gå mod mål. Og så prøv her, når I bygger det op, lige et halvt skridt længere tilbage, så vi kan lave truslen. Træk en, inden vi spiller bolden videre. Er du med på det? Men herop, prøv her. Mand, og så står på indvendig side, ud af banen. Det er Jørgen. Så skal du ikke gå så meget af bankerfejl. Jeg giver på en lille pause, når vi kommer ind der. Øj, der kom et straffekast på bagkant her. Det så lidt tyndt ud. Spørgsmålet om Lærke Møller var i felt eller ikke var i felt. Claus Gram kunne ikke få en bedre udsigtspost. Og scoring er Nikke Groth. De to hold placeret som nummer 3 og 4 i ligaen, der jo føres af Team Esbjerg. Og den begynder igen.
3. januar. Og der er ikke noget, der tyder på, at Team Fys Holstebro har det ekstraordinære i dag. Skudstyrken bagfra er isoleret lidt til Natalia Hartmann. Lærke Møller og Christina Christiansen har ikke sådan rigtig for alvor kunne true områderne med skud. Hvad? Hvad skete der der? Jamen hun vred, jeg så lige ud af min glimt. Det så som om hun vred fuldstændig rundt. Ida Alstad. Og hun har ondt. Hun har rigtig, rigtig ondt. Det er rigtig, rigtig, rigtig ondt. Det kommer her. Det gør så ondt at se de billeder her. Føj. Ligner et alvorligt uheld på Ida Alstad her. Lige kommet hjem med det norske landshold som europamester i Dalstad, og lige nu altså i gulvet her i Jysk Arena, grædende i smerte. Det så som om hendes underben på højre. Jeg håber, der er en læge til stede. Der er altså 10,5 minut tilbage af kampen, som altså nu har været afbrudt i en længere periode efter uheldet med Alstad, hvor det hun står helt alene, da det sker. Ja, hun kommer løbende ind. Der er ikke nogen. Hun vender lidt rundt og mister fodfæstet. Og så bliver der godt nok stille i Jysk Arena. Og det er alle, der er henne ved i det alle sted. Uheld kommer her igen. Altså ligesom om, at hendes højre læg, hendes højre fod falder fuldstændig sammen. Alt det bedste til Ida Alstad, båret ud af dette års pokalfinale. Det er Anita Alstad, som ellers nu sådan, efter lidt tilvældnings- og tilpasningsproblemer i den danske liga, specielt i perioden, hvor hun var i Team Tvis Holstebro, nu endelig sådan synes, at har fået knækket koden. Vi så hende også med en stor opblomstring omkring det norske landshold. Ja. Og har også været fint spillende her i pokalfinalen. Så begynder det også at blive for Helle Thomsen med at blive ved med at finde løsninger. Altså der er Line Jørgensen ude og en ikke klar Line Jørgensen. Spiller med Pauline Bølund på højre bakke og Nick Roth er selvfølgelig. Altså det ligger jo næsten til at selvfølgelig skal de nu tage Nick Roth helt alene. Og se, hvad Bølund hun kan. Jeg ved ikke, om der er lidt usikkerhed omkring dommerbordet, om hun kom til at hænge fast altså, i der Alfred i en af de her gulvreklamer, hun jo har tæppet fast. Altså, det skal siges, det så ikke sådan ud. Nej. Eller om der er sat en ekstra tæpning på nu i det område, hvor Alfred lå længe. Det kan være, der var noget af klister, der har sluppet. Men nu er vi altså i gang igen. Team Tvis Holstebro, offensiv og aggressiv. Og her
18-årige Pauline Bølund, der presser på og spiller rutineret. Annika Groth er bare hysterisk god i den her finale. Altså, hun har lavet en tredjedel af Midtjyllands mål. Ja, jamen, hun har været med i alt. Skud forbi er Hagman. Som mulighed. Og den snuppede Sabine Englert, som har spillet sig meget op i anden halvleg fra kanterne og på de udvendige backs. Og nu er det altså for alvor ulvetider for Team Fys Holstebro. Der er mange skridt. Der var lige en teknisk fejl af Roberts. Sikkerheden er væk. Har nok ikke rigtig været der i dag. Rigtig mange tekniske fejl hos Tvis. Vi skal lige ned omkring dig, Stine Bjerg Jørgensen. Du har været ude og fået seneste nyt omkring Ida Alsted. Jeg har forsøgt at nærme mig omklædningsrummet, hvor hun ligger inde, og i det, jeg nærmer mig omklædningsrummet, jeg ikke engang når ind i rummet, der kan jeg høre hende hulke derinde fra, og vil selvfølgelig ikke forstyrre hende mere og nærme mig mere, men jeg får at vide, at hun har is på akillescenen. Ja, og hvis det er en akillescenskade, er de grove, altså at akillescenen er sprunget, så er det en lang pause. Så er det jo en kamp for Ida Alsted frem mod VM i Danmark om et år. Og en udvisning til Nikke Groth. Og velfortjent. Det var med stor aggressivitet, hun fik snort Christina Christiansen rundt der. Det er sådan en cool måde, Sabine Englert, hun står på mål på. Prøv at se den her. Man føler ikke, hun gør sig de store anstrengelser. Men de går altså ikke i mål. Veteranen mod opkoblingen. Englert mod Solberg. Jamen, den duel, den gik så ubetinget til veteranen. Spillede sig meget op i anden halvleg efter en første halvleg på et sådan Englert niveau ikke var noget specielt, der snart svært imod. 49% har Sabine Englert, 19% står Silje Solberg med. Det var meget smart lavet af Roberts. Ja, det er selvfølgelig, fordi der ikke er dømt nu, og Stine Jørgensen ligger bare bolden. Det ser Roberts. Ja, Stine Jørgensen føler sig overbevist om, at der var et frikast. Ja. Fint hold op. God gennembrugsspiller. Sat ind netop på grund af, at hun er en god gennembrugsspiller, mand-mandspiller.
bliver lidt fordeling af mål her til sidst. Det første mål i pokalfinalen af Daniela Trakojevic. Spillede i Silkeborg sidste år og var topscorer i den næstbedste række. Og Helle Thomsen sagde til sine spillere i time-out, at hvis der skulle blive for meget pres på det her offensive forsvar, så vil hun gå ind og spille 7-6. Og det har hun ikke fint, der var. Og nu er han sur, Niels Asen. Vil ikke se på de her alt for nemme scoringer. Time-out. Alle mænd går frem, og så løber vi. Her. Og de bliver ved med ud af, eller hvad med at lade frikast komme? Så lader dem springe ud mod kapiteret, og så får afslutningen her. Vi bliver nødt til at sætte. Det er ligegyldigt, om det er 8 eller det er 12. Ja, kom nu her. Her kan I skifte igen med Lærke. Ja, kom nu her. Jeg kommer ind bare. Nej, hvad siger du det? Igen. Lad være med at tage chancer. Defensivt. Ej. Defensivt gør vi helt færdigt. Vi løber kun, hvis den drøjt er 100%. Ellers så stopper vi op. Det er fint, vi får de der dueller. Så er det helt færdigt, synes jeg. Nu skal de have! Uheldet altså med Ida Alstad. Og noget tyder altså på, at det er kildescenen. Den er galt med. Og den norske europamester er altså lige nu i omklædningsrummet. Her under tribunerne i Jysk Arena. Et svishold, der faldt fra hinanden stille og roligt i anden halvleg. Og det, Niels Asen faktisk sagde, det var, at ved at lave de frikast, vi er nødt til at lade dem springe igennem og se, om Silje Solberg har redningerne, og vi kan komme den anden vej. Det er selvfølgelig jo en umulig opgave, men det er jo via redninger, man skal videre her. De kommer til at lave alt for mange frikast, og det tager tid, så lige nu der er det på betingelse af midtjyderne. Der styrede den her pokalfinale fra første fløjt, og Marielle kun var presset, da de var ved at blive indhentet med den kæmpe syvmålsføring, de skabte meget tidligt i kampen. Efter en pauseføring på 20-15, ja, der har de egentlig haft kontrol og styring på det hele i anden halvleg. Ikke mindst takket være masser af redninger fra Sabine Englert. Der, hvis hun lige holder fast de sidste 3 minutter, jamen, så kan hun slutte den her pokalfinale på 50%. Det er imponerende, og det gør hun. Ja, for nu er hun taget ud. Og Stephanie Andersen ind og få de sidste minutter. Over trods Pølund. Og Janne Meilbang også inde nu på fløjen. Helle Thomsen fordeler fornemmelsen til alle. Ja. Fornemmelsen her har været med. En pokalfinal, som desværre nu er blevet husket også for Ida Alstads uheld, men ellers for mig den helt, helt, helt store oplevelse. Stor redning. Kampen til stor oplevelse selvfølgelig. Nikke Groth.
styrmanden hos FC Midtjylland, styrmanden på det hollandske landshold, som var jo et spillet et fremragende EM i Ungarn. Der er straffekast. Har hun også en redning på den her, Stephanie Andersen? Nej. Den tror jeg ikke, der var mange, der havde taget. For at sige ingen. Det er altså... Tyret er mere stolte fra André Nørgaard. Ja. 2006 i Jysk Arena. Ser Tim Svis også til brug for pyntet lidt her mod afslutningen. Og tre træk fra Holstebro pyntet lidt på cifrene. Og den går også ind. Og så slutter det hele. FC Midtjylland. Pokalvinder med sejr på 32-26 over Team Tvis Holstebro. 6. gang i midtjydernes historie, at de får en pokaltitel. Og det var den 9. titel i alt i klubbens historie. Der er jo også 3 DM-titler. Og så får de nok lidt dobbelt op på champagne i forbindelse med nytåret og den nye titel til klubben. En værdig mester, fuldstændig suveræn.